Så er min country-kærlighedssang færdig, og jeg er blevet ret glad for den. Jeg synes, jeg var ret heldig, både med teksten nu, og også med især med melodien, som ligesom har fået sådan nogle ret flotte sådan sving og højdepunkter, der kommer flere steder, som jeg synes fungerer rigtig godt. Og det her ur, det støjer virkelig meget. Jeg har slået klokken fra i alle fald. Jeg håber ikke, det tikker for højt. Computeren er blevet mørk i mellemtiden, og jeg kan det jo ikke uden ad nu. And just today, I got your letter in the mail. It read, I hope you and your family up there are all okay. Over the years, we've been in and out of touch. And although the world's not coming to us, it's certainly all up in the air. So I understand your need to know if I'm okay. So I was not surprised that you wrote. 'Cause in my heart I think I've always known.
som en country-kærlighedssang, og jeg er glad for den. Og jeg skal sige, at grunden til, at jeg er særlig glad for den, det har noget at gøre med melodien. Det der med, at jeg synes, jeg har lykkedes rigtig godt med at skabe en melodi, der har mange små højdepunkter. Altså ikke sådan ligesom kedeligt vers, så kommer der omkvæd. Men sådan et vers, og så kommer der en bro, hvor man næsten synes, den er i gang med et omkvæd. Og så kommer der et nyt stykke, lægger den sig lidt ned, og så en ny højde. Så der er mange sådan oplevelser i melodien. Og så er jeg også rigtig glad for teksten, fordi jeg synes, at for det første taler den ind i den tradition, jeg prøver at skrive mig ind i. Altså den der sådan country-kærlighedssang. Altså jeg elsker nogle af de der kærlighedssange, som ligesom kommer ud af country-scenen. Jeg synes, de er vildt fede. Jeg synes, det taler ind i den for flere ting. Både det der med sådan en lille smule idealisering af fortiden. Det der med, at det er sådan en lille smule sentimental. Det med, der er noget med kirke og så videre. Jeg synes, den ligger, har de der elementer, den skal have. Samtidig med den jo altså også bare er en sang, som man også bare kan spille helt ucountry-agtig, ikke? Jeg vil sige, at jeg kunne se, at jeg havde fra dag 1 til dag 2, det kan I se på min blog, der havde jeg ligesom glemt, hvad det var for et beat, jeg havde lavet den i. Så dag 2 havde jeg et helt andet beat på mit omkvæd, og det har jeg haft lidt bøvl med at sidde og forene igen. Og det er stadigvæk ikke afklaret, det kunne I måske også høre på den måde, jeg spillede det på, at den kan godt spilles på en del forskellige måder, den behøver ikke være så old school. Og så kan jeg se, at der er noget med fortælstrukturen, som jeg også synes er ret vellykket. Det første vers, nu har jeg selvfølgelig fortalt om det i den oprindelige dag 1 vlog. Men det første vers der, som ligesom, hvor pointen er, at jeg har hørt den her sang og tænkt, hun ved lige præcis, hvad det er, den her person mener. Og det er jo en rigtig sang, vil jeg sige. Det er en sang, der hedder If the World Was Ending af Julia Michaelis og... en fyr, der hedder Sax, de har lavet sådan en duet. If the world was ending, you'd come over, right? Det er deres hookline. Og hende der, Julia Michaelis, i øvrigt, hun har skrevet en masse pop-hits over i Los Angeles. Blandt andet nogle af Selena Gomez' hits. Og så har hun også et eget hit, som jeg virkelig synes er godt. Det der hedder Issues, hvis nogen skal finde det. Nå, det første vers refererer til den. Og erkendelsen er jo bare for jeget. Du bor stadig i mit hjerte, og derfor så vil jeg faktisk, så i hvert fald, det kan godt være, at verden ikke lige er ved at ende, men jeg vil i hvert fald, hvis din verden ender mig, så må sige, altså, jeg vil komme til din begravelse, så vil jeg sidde lidt der og knibe en tårer. Og så andet vers starter ligesom et helt nyt sted med, at jeget modtager, modtager en e-mail fra duet, som siger, er I okay deroppe, ikke? Fordi corona er en år måske, ikke? Altså, verden er måske ikke lige kommet to an end as such. Men altså, ja, jeg kunne egentlig godt forstå, hvorfor du skrev til mig, og jeg opdagede også, siger jeg, at jeg vidste jo egentlig godt, at du også ville show up for my funeral. Så hver vers har sin lille erkendelse omkring det der med, hvem der bor i vis hjerter, og så kan omkvædet ligesom samle op på begge vers, eller man kan måske sige, at versene kaster et nyt lys på omkvædet, som jo så også ligesom bliver en spejling, fordi det skifter køn, ikke? Og så synes jeg også, at den er meget sådan super i sin erkendelse af, i første kvæd, der siger at I sit there in the back and mourn for what we never, eller mourn what we never had. At first I cry a little, then I'd be done. Fordi hun sidder selvfølgelig ikke og græder i timevis, fordi ja, det er jo noget i fortiden. I remember you as you were when we were young. Så kan jeg sige noget om titlen. Nu tror jeg, den skal hedde When We Were Young. Og det er fordi, når man har hørt sangen, så er det, man tror, den hedder. Og det må man altså nogle gange bare gå med frem for at finde på en eller anden helt vildt spændende titel, som man synes. Jeg kunne nemlig også godt have tænkt mig at kalde den her If the World Was Coming to an End. For ligesom at referere til If the World Was Ending, den anden sang, som første vers handler om. Men... jeg synes egentlig, at når man har hørt sangen, så tror man, den hedder When We Were Young. Og så tror jeg, at det skal man bare gå med. Og jeg vil sige omkring akkorderne, ikke? Da jeg havde skrevet verset, så faldt det mig ind, at så opdagede jeg ligesom, at det er de første fire akkorder, det er præcis de samme akkorder som den her sang. I heard he sang a good song. I heard he had a style. And so I came to see him to listen. Her skiller de så ad. Og det er jo selvfølgelig Roberta Flack's Killing Me Softly, som jo også er en sang, der handler om at stå og høre på en sang, som man tænker, ja, det er ligesom, jeg har det. Så på den måde er der sådan en, spill over blandt mellem de to, både indholdsmæssigt og også med akkorderne. Jeg vil sige, jeg havde ikke tænkt på det lige da jeg skrev dem, så var det bare en rundgang. Det er jo en helt almindelig rundgang, basically, men
Ja. Så verset har den der rundgang, og min fortsætter så med den rundgang, og så lige til slut, så ligger den lidt roligt på bare frem og tilbage mellem to akkorder. Og så troede jeg egentlig nok, at så, da jeg skulle i gang med det der kvæd, så skulle der bare være ny rundgang videre. Så havde jeg bare følelsen af, at hierarkiet mellem vers og omkvæd forskubbede sig, og man kunne ligesom ikke høre forskel. Det var bare et nyt stykke med en rundgang. Så derfor så starter kvædet også med noget, der er roligt. Bare et nyt sted hen, ikke? Så den kommer fra verset, hvor den siger... For bare at gå videre, så går den tilbage. Da, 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 da. Og så først derfra bevæger den sig videre. Så den havde ligesom brug for at lande et nyt roligt sted, bare et andet, før den ligesom kunne bevæge sig videre. Det tror jeg var det, jeg kunne fortælle om den her sang. Jeg glæder mig meget til at prøve den med trommer, fordi så det der ting med beatet, om det skal være på den ene eller den anden måde, det må man afklare til den tid. Altså, det synes jeg ikke rigtig, gitaren, i hvert fald ikke min guitar, giver mig mulighed for at tage stilling til for alvor. Men melodi, harmonistruktur og tekst, altså det, så er sangen for mit vedkommende, altså så synes jeg egentlig, at den er færdig. Så alt det næste, det har noget at gøre med, hvordan jeg så vil arrangere den. Og det må vi selvfølgelig kigge på.